Som I kan se på den her, så har vi 2 variable, men derudover har vi også navne på markaterne. Og det der sker, det er, at når jeg trykker på markaterne og markerer dem, og så siger jeg, at jeg gerne vil have datamarkater på, så tilføjer de som regel datamarkaterne for y-aksen. Og det er jo ret irriterende, hvis jeg gerne vil have en tredje variabel på, som jo er punktet. Og det jeg gør, det er, at som I så først, at jeg trykkede på, at jeg vil tilføje et datamarkat. Det skal man gøre, der er ikke nogen vej udenom. Men til gengæld, så gør man det bare en gang til. Her vælger jeg så anden gang formater datamarkater, trykker på den, og så kommer den, der står heroppe, værdi for celler, den trykker jeg på, og så markerer jeg så de celler, jeg gerne vil have, at punkterne skal hedde, og sådan. Og så fjerner jeg lige de oprindelige y-akse markater, sådan der. Det er simpelthen bare det, og hvis I så kigger, så alt efter hvor stor jeg lige gør figuren, så har de fine datamarkater på.